Så er motorcyklen kørt frem. Nu skal der bare pakkes og afsted mod resteplads Hylkedal, hvor jeg skal mødes med min MC-buddy, Annette, a.k.a. Granny on Bike. Jeg mødes med Annette på restepladsen Hylkedal, drikker en kop kaffe, afsted med kurs mod første campingplads, Krautsand om Elben. Vi er aftalt små veje, og det blev det. To mennesker, en retning. Så blev motorcyklen sgu vasket. Jeg har ikke engang kraft til at få bordet op. Morgenmad i maven. Frokostlugt i hjelmen. Små veje så smalle at GPS'en undskyldte. Flot udsigt. Ja, men tiden løber. Vi var færdige i kroppen længe før motoren var varme. Heldigvis endte vi på en sindssygt fed, stille campingplads midt i skoven. Sluk motoren. Træk vejret. Det der er livet. To mennesker. En retning. Jeg blev udnævnt til trafikminister. Min første store beslutning. Motorvej. Vi kører afsted. Det starter i regn. Så et uheld. Kø. Og pludselig 31 grader. Vi smelter. Motorcykeltøj og hedebølge er ikke venner. Annette har det skidt. Jeg lader som om det går. Google blev dagens helt. Finder en campingplads ved Vadesø. Teltet ryger op ad rekordfart. Ind i ørerne. Hvad sagde Jeg kan ikke, sådan noget det gentager jeg ikke. Det er meget værre end fuck dig, jeg ved ikke hvad, det var simpelthen helt ude, hvor det sådan, det gjorde af. Hvad sagde jeg? Jamen, du kan sådan nogle ord og nogle udtryk, og man bare tænker, kan det virkelig komme ud af en kvindes mund, og det kan det så. Hvad synes du om det sang og underholdning, de har dernede? Jeg synes, det er helt fantastisk. Ja, er det sådan, du får lyst til at synge med og danse? Ja. Helt 100. Ja, det er kun fordi, du kan danse skoene og skørtet med, at du ikke danser. Ja, helt sikkert. Ja, okay. Tak skal du have. Det er dejligt at høre. Jeg bliver badet, jeg bliver grínende, og så opdager vi det. Bastilledag. Dans, stemning, fyrværkeri helt til langt ude på natten. Ikke en del af planen, men præcis derfor vi er her. To mennesker, en retning. Vækket klokken 6.
Ikke fordi vi ville, men fordi dagen ville os noget andet. Vi pakkede i stillhed, rullede ud kl. 8.15 med kurs mod Schweiz og Clausenpasset. Planen var stor. Alper, pas, frihed. Virkeligheden. 330 km senere gjorde røven oprør. Kroppen stemte imod. Eventyret blev mere realistisk. Vi drejede mod Altdorf for at finde en campingplads. Besøgte 1, 2, 3. Ingen held. Kun trætte øjne, varme motorer og endnu varmere frustrationer. På et tidspunkt stopper man med at være eventyr og bliver bare menneske. Mega træt. Færdige. Så planen ændrer sig. I aften blev det ikke et telt, men hotel. Og helt ærligt, det føles som den helt rigtige beslutning. Jeg skal ikke lige tage billeder af dig herfra. I morgen er der nye veje, nye pas og forhåbentlig en røv, der har tilgivet os. Begge uger flinsede stillheden kl. 6. Alt i kroppen var tungt, men tungt på den gode måde. Som om gårdsdagen stadig sad i musklerne og mindede os om, at vi lever, når vi bevæger os. Altdorf, en lille by med store fortællinger. Myten om Wilhelm Tell, æblet, buen, modet, historier, der hænger i luften, selv når man bare er på gennemrejse. Så rejste bjergene sig. Clausenpasset. Asfalten snodede sig gennem klippen som en streg trukket med sikker hånd. Her kørte man en gang race. Motor mod bjerge. Mennesker mod tiden. I dag var tempoet et andet. Langsommere. Mere lyttende. Men man kunne stadig mærke ekkoet af fart i hvert eneste sving. Luften blev tyndere, udsigten større, og midt i det hele køer på vejen. Rolige øjne, tunge skridt, kolort på asfalten. Liv, der ikke lader sig skynde på. Vi stoppede op, ikke fordi vi skulle, men fordi det gav mening. Grænser findes på kort, ikke altid i virkeligheden. Schweiz gled umærkeligt over i Liechtenstein. Et nyt land uden fanfare. Bare flere timer i bevægelse. Varme kopper, sødt på tallerkenen. Små grin over, at verden kun må fylde det, der kan spændes fast på en motorcykel. Dagen fandt sin hvile i Feldkirch. Vejen kom og gik, som om himlen også var på gennemrejse. Vi rykkede ind og ud af teltet. Delte det vi havde. Blev champagne åbne aftenen. Ikke for at fejre noget stort, men for at give dagen den afslutning, den fortjente. Det er morgen igen. Annette har det stadig skidt. Det ses i hendes bevægelser. Mave, hals, næse. Kroppen er ikke helt med os i dag. Men hun er her. Kører. Planen er klar. Julia-passet, Vanina-passet, Italien for enden af dagen. Det lyder enkelt, når man siger det højt. Men ruten holder ikke. Den går gennem Brienz. En by, der lever med en trussel over sig. En bjergside, der langsomt bevæger sig ned mod husene. Vejen er lukket. Det er ikke et forbud for sjov. Det er for at undgå, at nogen kommer i vejen, når naturen en dag giver slip. Op mod passene åbner vejen sig. Der er plads til tempo. Maskinen arbejder under mig.
Kurvene flyder. Et øjeblik uden bekymring. Bare bevægelse. Overpassende melder trætheden sig. Den sætter sig i kroppen, i skuldrene, i stilheden imellem os. Vi finder en campingplads i Schweiz. Det er dyrt. Senere opdager vi, at vi er tæt på den plads, vi havde talt om. 40 km. En halv time. Og i morgen skal vi alligevel den vej. Det blev en god dag. En hård dag. En dag, der sætter sig i kroppen. Vækkeuret ringer ikke. Alligevel vågner jeg klokken 6. Det er en særlig ro i de morgener, hvor kroppen ved, at noget venter. Vi havde besluttet os. Ingen stress, ingen jag. Bare en stille start. Ristet brød, pålægschokolade langsomt smelter. Og kaffe. Masser af kaffe. Motorcyklerne står klar. Taskerne er pakket. Foran os ligger et transportstykke mod Italien. Det lyder måske kedeligt. Og det er det også. Vi stopper undervejs. Et lille konditori, god kaffe, kage, det giver ro i kroppen igen. Og så begynder det. Splügenpasset. Mange taler om Stelvio, men Splügen, det er noget andet. 51 sving, skarpe som papirblade, tætte, nogle steder så smalle, at man holder vejret. Jeg er ikke bange, men jeg er spændt. Annette er bange, hun gør det alligevel. Hun finder noget i sig selv og kører rent, præcist, op gennem de 51 sving og ned igen mod Schweiz. You have more space over there. I can't come through there. Oh, I know. Skal det her blive det, vi lærer? Ja, vi vil ikke have det. Så er der også den, der står i dag, eller?
Turen med start i Italien og vi gennem de 51 sving til toppen af Spygelpasset. Det er helt vildt fantastisk, og det er en af de fedeste oplevelser, jeg nogensinde har haft på motorcykel. Også lidt skræmmende, men ikke mere skræmmende, end jeg er helt vildt lyst til at prøve det igen. Da vi når bunden, stopper vi. En købmand, noget at spise. Og så kommer det. Spændingen slipper taget, og det vælter ud af hende. Gråd som en forløsning. Vi står der lidt, holder om hinanden, finder roen igen. For turen er ikke slut. Sankt Bernardino venter. Smuk, storslået. Et sted man burde blive, men det gør vi ikke. The way that you talk to me, the way that you make me feel, I don't know if you're real. 30 grader rammer os på den anden side. Vi tager motorvejen. Bare fremad nu. Camping Cortado. En pool, en kold øl. Og stilheden, der kommer bagefter. Aftensmad, hygge og ro. 2 mennesker, en retning. Dagen har været hård, men god. Vi trækker os tilbage i tide, for at kunne begynde igen i morgen. Annette er færdig med bjerget. Hun vil ud af Schweiz. Men vejen vil noget andet. Gotthard, Furka, Belvedere, Grimsel. Den sidste bevægelse gennem højderne. Vi har sovet, vi har pakket. Rutinen er vores lille styrke. Så er det vores sidste dag i bjergene. Vi begynder ved Gotthard. Et pas, der siges at være let, men vejen fortæller en anden historie. Små brosten, næsten intet autoværn. Alligevel glider vi op, uden de store strabasser. På toppen er der stille. Næsten for stille. Vi bliver ikke længe. For vi skal videre. Furka. Stedet med Belvedere og myten og vildjagten i Goldfinger. Og runklædsjer. Smeltevand, der finder vej gennem Genevesøen. Opkørslen af levende. Skarpe sving. Smalle veje. Så kan du komme ud om den eller noget. Jeg flyver foran lastbilen der og venter på dig. Kom fra en bil i dag. Vi kører udenom, fordi det er en bus. En bus, der stopper det hele. Et øjeblik stillestand. Så bevægelse igen. Vi finder en vej forbi. Vi skal ind og sætte kisterne. Vi kører over, ja, vi kører lige op her. Furka åbner sig. Belvedere står der, som et minde fra en anden tid.
Horisonten. Grimsel. Endnu et pas. Det føles næsten som en dag på kontoret. Vi aftaler noget simpelt. Når vi er nede, finder vi ro. En campingplads, et telt. Annette hviler. Og jeg vil videre. 2 mennesker. En retning. Susten. Udsigten er stor, men vi er blevet kredsende nu. Bjergene skal kæmpe lidt for at imponere. På vej ned møder jeg andre. Vi følges. Ikke et kapløb, men ingen vil være den sidste. Jeg slipper. Måske var de hurtigere. Måske var jeg bare klogere. Eller ærlig. Lidt bange. Jeg kommer ned. Helt. Tilbage til Annette. Indkøb. Aftensmad. Øl. Vand. En stille afslutning. Campingplads har en advarsel. En ræv med smag på bikerstøvler. Vi tager dem med ind, og endnu en dag finder sin ende. Jeg vågner ved, at Annette stille siger, klokken er 5:45. Jeg mumler tilbage. Jeg har ikke spurgt, hvad klokken er. Heldigvis griner hun bare. Vi havde jo aftalt tidlig afgang. Og i løbet af natten har ræven endnu en gang været på besøg. Det var heldigvis ikke vores bikerstøvler, der tog. Men det gør det ikke lettere at sige farvel til Schweiz. Det er en rolig morgen. Den slags morgen, hvor man allerede ved, at man kommer til at savne det hele. Bjergene, stilheden, vejene og følelsen af frihed. Nu går turen videre mod invasionskysten i Frankrig, men en del af hjertet bliver her. 2 mennesker i en retning.